God eftermiddag og velkommen til denne lille præsentation af hvad .dk Det er og hvad øh, vi kan tilbyde og hvad det er som jeg arbejder med her øh, til daglig og prøver på at få en øh, lille virksomhed op at køre øh, Mit navn er Ejner Isensen og jeg kommer fra CSLive.dk og bor til daglig her i Faxe som I kan se på skærmen og så øh, prøver jeg på at se om jeg kan komme i gang med øh, en lille virksomhed hvor jeg kan klare mig selv øh, økonomisk så det er kort fortalt, hvad det er, jeg har gang i her. Og det er en, det her er et forsøg på lige at fortælle lidt om, hvad det er, jeg kan øh, hjælpe med, hvad jeg øh, ved noget om. Og det kommer der mere om lige her om et øjeblik. Så altså en gennemgang af nogle af de øh, produkter og ting, jeg kan hjælpe med inden for ny elektronik. Øh, Anvend ny teknologi med øh, lethed, det er et af de mottoer, jeg bruger. Øh, fordi der burde være noget, som alle kunne gøre her. Og jeg prøver at hjælpe især folk over 50, der har svært ved at bruge den nye teknologi, hvis de har brug for hjælp til et eller andet. Så det er det, som jeg gerne vil hjælpe med her. Men jeg prøver at løbe igennem, hvad det er, som jeg kan hjælpe med i de fleste tilfælde. Det første, jeg arbejder meget med i øjeblikket, det er Zoom. Og der er lige kommet en ny version af den, så derfor hedder den Zoom Workplace nu. Men det er i bund og grund det samme program, hvor man kan holde online møder, uanset hvor man er henne. Og de fleste har stiftet bekendtskab med Zoom under coronakrisen, så mange ved, hvordan det skal bruges og hvad det er, det kan. Det er nemt at anvende, og det har bare lige den lille hage, at man skal have det indstillet, inden man begynder at bruge det, hvis der er nogle ting, man gerne vil bruge Zoom til. Og det kan øh, drille lidt. Man skal helt ud på øh, Zooms øh, hjemmeside og ind i indstillingerne, når man har logget ind for at lave de første ting. Så det er øh, et af de steder, hvor der måske kan være øh, lidt problemer, hvis man skal til at lave sit møde for første gang selv. Men øh, hvorfor ikke lave sine egen møder og invitere til møder eller i et... Øh, en øh, workshop eller et eller andet øh, man kan godt selv gøre det og det er faktisk meget nemt øh, så man behøver ikke kun at være deltager i Zoom Sammen med Zoom der kan man for eksempel bruge noget der hedder iCam e Live og iCam e Live det er det jeg bruger til at øh, streame med her øh, det er et øh, værktøj og et stykke software der gør at man kan streame til øh, for eksempel øh, Facebook eller øh, YouTube Måske begge dele samtidig, og øh, derved kan man så øh, komme ud til mange af sine kunder, sine venner, øh, kursister, eller hvad det nu er. Øh, med det her stykke software, der kan man både lave live, ligesom vi gør nu. Du kan optage videoer og redigere videoer, og du kan lave en øh, podcast eller en videopodcast, hvis det er det, man gerne vil. Man kan også isolere lydsporene, hvis man har brug for at gøre det, så er der mulighed for at lave et isoleret lydspor og isoleret videospor, hvor man kan gå ind i professionelle redigeringsprogrammer og få det hele sat sammen, hvis man gerne vil lave noget helt specielt selv. Lige nu der kører ICAM Live test, en beta-test på en fuld integration af Zoom, og det vil sige, at uden at man skal ud af det her live-program, der kan man faktisk køre en Zoom-præsentation og Zoom-møde direkte herfra, og få alle de ting, som det her program det kan hjælpe med, med grafik og alt det her, I kan se, det kan man få Zoom til at gøre, også, eller man kan i hvert fald se det på Zoom, når man laver det her, og Zoom er i den her forbindelse integreret i iCam Live. Lige nu er det en beta, men man kan sagtens være med, hvis man vil prøve det. Så kan man downloade en beta-version på iCam's hjemmeside. Og på den måde kan vi lave professionel grafik, som vi gør her. Og der er en vigtig ting at gøre opmærksom på her, når vi snakker om iCam Live på, så er det til Mac-only. Softwaren kan kun bruges på Mac-computer og er bygget til at bruge på netop Mac. Det er meget nemt at bruge, og det er det, der gør, at det er til at have med at gøre for de fleste mennesker. Men hvis man har en Windows-computer, så er der nogle andre muligheder. Der er noget, der hedder vMix, og det er den professionelle udgave af Windows-programmen, kan man sige, der kan det samme som det her, og måske er lidt mere ændringsparat, hvis man kan... Der er, det kan nogle flere ting, øh, hvis man bruger øh, det, der hedder øh, vMix. En øh, pendant til det er det gratis program, der hedder OBS øh, Broadcasting, og det kan man øh, bruge fuldstændig gratis og downloade øh, og installere på sin computer, uden at det koster mere. En anden af de ting, jeg arbejder med, det er kurser og undervisning i, hvordan man opretter en YouTube-kanal, hvordan man laver en YouTube-video eller en livestreaming, ligesom vi gør her, og får den sat op, så man kan streame den. Og det kan gøres på flere forskellige måder. For eksempel i det her tilfælde, hvor jeg sidder ved en maskine med iCam på, så bruger jeg iCam til at planlægge og få det hele til at køre. Men det kan også gøres direkte indenfor fra. Det er der ligger inde i uh, YouTube. Så YouTube er også en af de ting, jeg underviser i. Så bruger jeg også en del WordPress. Uh, WordPress det er et program, hvor man laver sin egen hjemmeside. Uh, jeg kan administrere en hjemmeside, uh, opdatere nyheder på hjemmesiden, uh, og det kan jeg via nogle plugins, der enten hedder Elementor uh, eller Breezy, og den, uh, som jeg selv bruger. Det er den, der hedder Breezy, men det er, en, det er et program eller plugin til det, der hedder WordPress, der gør det lidt nemmere at arbejde med. Men det er det, som jeg også kan hjælpe med. Det er for eksempel, hvis du har spørgsmål vedrørende på WordPress. Så er jeg selv Mac-bruger, og det vil sige, at Mac OS på en almindelig computer, det er det, som jeg bruger mest, og det jeg ved allermest aller om med indstillinger, hvordan det anvendes. Og så er der også noget, der hedder en MACOS-kontorpakke, hvis man kan sige det på den måde. Det er en kontorpakke, der ligger på alle maskinerne, og den er inkluderet i prisen, og det er ikke noget, man skal betale ekstra for. Så på den måde er det en lille smule mere medgørligt, hvis man kan kalde det sådan i forhold til Microsoft. Der skal du ud og investere eller abonnere på tjenesten. Men den her, der fylder en kontorpakke. Med, med en række gratis programmer, man kan anvende, lige så man har lyst til. Så er der Windows. Det kender alle. Windows-styresystemet Det er nået til version 12 i øjeblikket, og vi venter på, at 13'eren kommer ud. Det startede i sin tid med MS-DOS, en sort skærm med en masse tekst på, hvor Windows er den grafiske brugergrænseflade. Og i forbindelse med Windows, der bruger man øh, MS Office-pakken, og det er igen en øh, række kontorprogrammer, øh, og det er så her, hvor man skal abonnere på øh, selve Office-pakken. Og den øh, indeholder en del øh, programmer, blandt andet Word, Outlook, øh, noget, der hedder Note og selvfølgelig Excel, som mange bruger. Øh, og en del har også kendskab til det, der hedder PowerPoint. Ja, af de her programmer, der kender jeg en del til at kan hjælpe med, til det, der hedder... Word, Outlook og øh, Powerpoint. Ikke så meget Excel, men øh, Excel er et af de programmer, der også er meget anvendt øh, i det hele taget. På mobiltelefon siden, der er det øh, iOS, og også øh, jeg ved mest om, det er det der er installeret på alle iPhones. Og øh, det øh, hører til både på iPhone, iPad og så findes der en øh, udgave til deres ur til WatchOS. Og det er øh, nummer 18 vi er nået til, øh, og den bliver øh, udgivet i den allerførste version her om en lille måneds Lige nu kører vi på den, der hedder 17. Øh, så øh, det er iOS 17, som alle kører med lige nu på deres iPhone og iPad, hvis de har opdateret og kan opdatere. Her ved jeg en del øh, om, hvordan det fungerer, hvad det kan, indstillinger og opsætninger og tips og tricks øh, laver jeg samtidig nogle indslag med også. Så er der nogen, der har spørgsmål i, øh, i forbindelse med det her, så kan jeg også hjælpe med det. Android, det er konkurrenten til øh, iOS og iPhone. Det findes på en masse forskellige mærker, blandt andet Samsung, Nokia, øh, Google Phone og øh, mange andre mærker. De bruger en afart af det der hedder Android OS. Øh, Samsung har deres egen udgave af den, og det har øh, Nokia også. Det er bare øh, en Android, der ligger under, men de har deres egen brugergrænseflade. Uh, og Android, det har jeg også en del uh, kendskab til. Det her det var en kort præsentation af, hvad det er, jeg prøver at lave, og der er mange andre ting, som jeg kan hjælpe med, uh, der har noget med ny teknologi at gøre. Så hvis der er tvivl om, uh, hvad jeg kan hjælpe med, så spørg, uh, skriv til mig, uh, still spørgsmål på Facebook eller i chatten, så skal jeg prøve at svare på det, og så finder vi ud af, hvad vi kan, kan gøre ved et problem, du står med lige her og nu og jeg hjælper gerne både virksomheder og private, så det er alt efter, hvad I gerne vil have hjælp til, eller have løst, så er jeg har, Hvis jeg skal hjælpe for eksempel firmaer, så har jeg mulighed for at hjælpe med de ting, der ligger inde under den betegnelse, der sted, webredaktør eller webmedarbejder, og det er alt inden for sociale medier, og kommunikation og den slags. Men det er... Øh, også en mulighed, hvis der er nogen, der har brug for det, så kan vi godt lave en øh, aftale med en fast pris, øh, eller hvad det nu skal koste for at få den hjælp, I skal bruge. Det var alt, hvad jeg havde i den her. Jeg vil øh, sige tak, fordi jeg kigget med. Jeg håber, I kunne bruge det til noget, og at øh, der er nogen, der øh, mener, at det her det er et tilbud, de kan gøre brug af. Jeg har ikke mere i øh, denne her øh, udgave. Det her det var bare en lille præsentation af, hvad mit firma det laver, og hvad jeg kan hjælpe jer med. Men kontakt mig, hvis der er noget, I gerne vil have hjælp med, eller I har nogle spørgsmål, så skriv dem. Og så er der også en Facebook-gruppe, I kan melde jer ind i. Anvend ny teknologi med lethed hedder den. Og den kan man nemt finde, hvis man taster det ind på Facebook. Eller så lægger jeg også lige et link ud til den, så I kan finde den derude. Så det er sådan, det er lige nu. Er der nogle spørgsmål, så kontakt mig endelig. Så jeg siger tak, fordi I kiggede med. Uanset hvor jeg er henne, pas godt på jer selv, til dans til vands og i luften. Og så ses vi igen inden så længe. Så bliver der lavet nogle flere videoer, i hvert fald jeg kommer med, med nogle flere lives, hvor I kan stille spørgsmål. Så jeg håber på, at vi ses. Tak for nu og på gensyn.